Regelmæssige udsagnsord i før nutid. Før nutid er en sammensat tid, fordi det bruges 2 udsagnsord til at danne tiden. Et hjælpeudsagnsord og et hovedudsagnsord. Hjælpeudsagnordet er som regel harpen både i nutid. Regelmæssige udsagnsord er en forstavelse GE, så sætter man stammen på, og så derefter T som en endelse. Altså, ich habe die Schuhe gekauft. Hvis stammen ender på T eller D i forvejen, så skal man sætte et E på før T-endelsen, altså geantwortet. Der var for mange ører. Du har ikke... Nej. Ej, nu kommer alt det andet med, så skal det jo... Du har stadigvæk ikke sluttet.